djævlebesættelse. Merlins mega store udsalg med ekstra stærke mandagskup. Få for eksempel en komplet multimedia-PC fra Amitech til kun 7.777. Eller et forrygende billigt grundig 28-tommer bredformat-TV til kun 4.499. Hos Merlin. Så går man med sin mester her. Det er den nye trend. Man galopperer afsted. Du, i stedet for kagebakker, det kan jeg mere. Så siger man, hvad har du været henne? Jeg har mester her. Og en pakke trusser i lommen, og en hofteholder. Der er ikke noget med et cappuccino eller cigar, der smager jordbær vaniljesmag eller noget andet med Fiji Pusse. Den går ikke med Fiji Pusse over Jylland. Det er det nye trendy. The Voice. Altid sommerhits. Tænk på sommerens vildeste fest. Tænk på det frækkeste blik og den svedigste dans. Minderne har du, men du mangler musikken. Få sommeren i kassen med de 20 største hits. The Voice. Altid sommerhits. Kan du så komme afsted? Kellogg's Corn Flakes. Efter 1000 solskinstimer og flere hundrede liter regnvand er La Plata-majsene på den argentinske jord modnet og klar til høst. Kellogg's Corn Flakes. Sprøde gyldne flager med iskold mælk. Det er ren energi. Kellogg's Corn Flakes. The original and best. Corolla hos din Toyota-forhandler. Youngstars. Youngstars 6 med alle dine idoler på én CD. Youngstars 6 med 18 stensikre hits. Alle dem, du kender fra radio og TV. Spørg efter Youngstars 6. Magnum, hvis man absolut skal vælge. Hallo. Træt af taletidskort, der løber ud? Så få 3 taletidskort på 1 kort. Kun hos Sonofon. Skulle han hen i den montering? Han var jo lige kommet. Der var noget mugtent ved det. Hvad? Hold lige den der! Ja, selvfølgelig. Ja. Hvor skal du hen? Sommerland. Klart. Sommerland. Ja, jeg er taget fri. Jeg skal på en lille rejse med familien. Nå, så!